Bliver du sur nu, skat? Men det gik lige så fint. Nej, du er ikke sulten. Du har næsten lige fået mad, jo. Han skal da dyrke noget sport, fodbold eller hvad ved jeg, sådan som han har så rundt. Mor, synes du ser sulten ud, skat? Han vil spise længe. Han kan også være en sult. Hvad? Gav du op nu, skat? Hvad? Gav du op nu? Hvad? Gav du op nu, skat? Men man må også blive træt af det der. Ja.